Hvad er det for en tid at komme hjem på? Her er maden stået og snurret i over 20 minutter. Ja, det ved jeg godt, lille putte, men jeg fik pludselig lyst til at tage en lille gave med hjem til dig, så tog det længere tid, end jeg havde beregnet. Undskyld, Torbjørn. Hvad er det, du har købt? Prøv at gætte en gang. Chokolade? Nu ved I, hvad det er. Det er sundhedssandaler. Så kan jeg få tabt. Må jeg pakke den ud? Tak, vel, det er til dig, lille putte. Og det byder du med en pakke pral. Ja, men købmanden sagde, at det sparer husmoderen på både tid og kræfter. Ja, hvad forstand har en købmand på det? Den bytter du i morgen til et kilo brun sæbe. Nej, men så har du ikke set. Så har du ikke set. Den kupon, der ligger inde i. Prøv at læse. Vi præmierer de 10 bedste besvarelser af spørgsmålet. Hvordan skal et vaskemiddel være? Ja. Ja, og hvad så? Så vinder vi en scooter, hvis du altså har forstand på vaskemidler. Åh, må jeg være fri, skriv. Ja. Nå, det skal lige have lavet. Skal deres store vask være hvid? Så vask den selv. Og undgå slid. Vi vider os lige, det rimer jo lige putt. Ja, det kan jeg ikke alene stå inde for, det vil jeg også skrive under på. Jamen, så gør det, lille rimer. Jeg kan kun glæde mig at give de her sulfokonger et håndvasket råd med på vejen. Åh, ja. Oh, så op med det pjat!